Vi har lidt provokerende valgt overskriften giver ungdommen fagforeningen en fremtid. Og bag den overskrift, der ligger der en konstatering af, at vi i Forsikringsforbundet, som også i rigtig mange andre fagforeninger, har lidt udfordringer med at få de unge ind. Og hvorfor, kunne man spørge sig selv, er det fordi de unge er en samling egoister? Kigger ned på jer, unge hernede. Er en samling egoister, som er ligeglade med fællesskabet, eller er det fordi vi og selv her i Fagforenings Danmark simpelthen bare ikke formår at tune ind på de unges frekvens? Derfor så stiller vi spørgsmål i dag. Hvad er det egentlig, vi kan tilbyde de unge? Og hvad er det, de unge har brug for? Og til at tage de spørgsmål op og til at svare på dem, der har vi et panel bestående af Charlotte Hougaard, landsformand for Forsikringsforbundet, Kim Fagredal, formand for Ungdomsnetværket i Forsikringsforbundet. Ja! Og Camilla Guldberg fra analysebureauet Tranberg Plus Partners. Og inden vi kaster os ud i debatten, så tænker vi, det lige er på sin plads med lidt fakta, lidt viden om de unge og deres holdninger til fagbevægelsen. Og derfor så vil Camilla give et oplæg om netop det. Camilla har beskæftiget sig med spørgsmålet om unge og deres holdninger til fagbevægelsen i mange år, og interviewet adskillige 100 unge, både i LO og FTF-regi, så hun ved virkelig, hvad hun taler om. Når Camilla har givet et oplæg på cirka et kvarter, så kører vi over i en paneldebat, og det gør vi sådan, at vi har 3 overskrifter. Først så taler vi lidt om de unge og hvad de egentlig tænker om, hvad de mener, når de hører ordet fagforening, og så taler vi lidt om deres holdninger til arbejdslivet, og så taler vi om det der med, at et arbejde skal give mening. Og de 3 overskrifter bliver krydret med nogle videoklips. Vi har nemlig også i Forsikringsforbundet været ude og spørge de unge, hvad de tænker om de her 3 emner. Så inden vi går i gang med at tale om hvert emne, så kommer der et lille videoklip. Og vi håber, at vi får styr på lyden. Der har været lidt bøvl her til morgen, men det håber vi får styr på. Og jeg skal nok prøve at guide jer igennem. Det lyder meget kompliceret, men det er det overhovedet ikke. Og Camilla, allerførst. Ordet er dit. Super, tak. Godmorgen. Godmorgen. I friske? Ja, det ser sådan ud. Det ser rigtig godt ud heroppefra. God blanding også. Fedt at se så mange unge. Og erfaringen er også repræsenteret i huset. Det er godt. Det er godt. Skal I høre? Min rolle i dag bliver jo først og fremmest lige at skitsere nogle sådan hovedtræk i noget af den udvikling, jeg ser på det område her, som handler om faglige organiseringer, som handler om fællesskab, både i forhold til faglige fællesskaber, men også i bredere forstand, altså fællesskabsbegrebet. Og nu siger Susanne, at jeg har interviewet og arbejdet rigtig meget med unge i den her kontekst. Det er rigtigt. Jeg har også arbejdet rigtig meget med deres forældre og bedsteforældre, og det er sådan set på den baggrund, at det er muligt for mig ligesom at trække nogle tendenser ud, hvor jeg kan se nogle forskelle fra de unge til de ældre. Så der er 2 ting, vi skal tænke på her, når vi taler forskelle, og hvordan man kan indrette sig i fremtidens faglige fællesskab. Det ene er, at det er klart, at I her, som sidder på de første rækker, I er et helt andet sted i jeres liv. I er også digitalt indfødte, som vi kalder det, så I har aldrig kendt til et liv, som ikke var digitalt. Jeres forældre og bedsteforældre er jo født ind i en anden verden. Ja, nu kigger jeg ned på jer, på nogle af de bagerste rækker, ikke? Og har nogle andre præmisser for at være i verden. Så den ene ting, som gør sig gældende her, når man taler om, hvad er det så, de unge har af forventninger til et fagligt fællesskab, det er selvfølgelig et resultat af den livsfase, man er i. Og så kan man sige, jamen skal vi så, vi tager som præmis, vi ser nogle forskelle, skal vi læne os tilbage og sige, jamen når blot de unge bliver lidt ældre, så får de samme syn på de her ting som alle os andre. Det kan man godt vælge at gøre. Det er i min optik en meget, meget risikabel strategi, fordi det er nogle andre ting, der er på spil, ud over hvad vi kan forklare med livsfase. Og det er nogle af de ting, som jeg vil prøve lige at tage nogle hovedtræk super kort på i dag. Så, det første jeg vil sige, det er, at når vi taler
fællesskaber i bred forstand, og når vi taler fællesskab i den fortolkning, man gør det i en faglig kontekst, altså i en fagforening, så er de tider, hvor man kunne mobilisere lønmodtagere, unge mennesker, ind i et fællesskab baseret på den tanke, at vi har et overordnet samfundsnyttigt formål, som handler om, at sammen står vi stærkere, at det giver mening, at vi som faggruppe står sammen, at vi har en kerne i vores fællesskab, som handler om overenskomst, og at det lægger vi alle sammen et anseligt beløb af vores indtægt hver eneste måned for at støtte op om. Og at det er det store, overordnede, forkromede formål, der ligger i det projekt, der driver motivationen for at være med. De dage er slut. Det kan man ikke med digitalt indfødte, altså de yngste på arbejdsmarkedet i dag, og et stykke op i den gruppe, som er en lille smule ældre også. Det kan ikke lade sig gøre, og hvorfor er det sådan? Det er, fordi der er en tendens til, at det kender vi alle sammen. Hvis der er nogle ting, der fungerer, ikke, så har vi ikke super meget fokus på det. Og det er uanset, hvad det er. Altså, hvis bilen kører, ikke, så er det fint. Så er det ikke det, jeg er optaget af i min hverdag, at sætte pris på, at bilen fungerer, fordi den starter hver gang. Det er et øjeblik, at den ikke starter, at jeg har et problem, og jeg bliver opmærksom på det. Og det er sådan, for alle jer, der sidder på de forreste rækker her, at I har jo i høj grad arvet, eller står på skuldrene af et system, som et stykke af vejen fungerer ganske udmærket. Og derfor så er der bare en meget udtalt tendens til, og det kan man ikke bebrejde nogen, at man tager de der ting for givet. Ikke? Så vi har da mindsteløn i Danmark. Er det ikke rigtigt? Spørger jeg jer, der sidder hernede på de forreste rækker. Har vi mindsteløn i Danmark? Ja, bliver vi enige om. Og så videre, og så videre. Ikke? Der er en masse ting, som bliver taget for givet, fordi sådan er det. Det fungerer i det store hele ganske udmærket. Så hele den der bevidsthed om, at det faktisk kræver en indsats, at der er nogle mennesker, som gør et stykke arbejde for, at tingene er, som de er, eller en bevidsthed om, at hvis ikke man gør, så er der en risiko for, at nogle af de løn- og arbejdsvilkår, vi har i dag, går tilbage. Den er ikke særlig veludviklet. Og det forstår jeg godt. Så det er den ene ting. Hvis vi skal prøve at ligesom tage nogle hovedtendenser her helt kort, som det er super, super vigtigt at være med på, inden vi overhovedet begynder at tale om, hvad fællesskab er, og hvordan man kan gøre det relevant fremadrettet, så vil jeg tage et par pointer ud. For det første, så ser jeg helt klart en udvikling, der går fra, at man i min generation og ældre generationer talte rigtig meget om, at arbejdsliv og fritidsliv skulle balancere. Så er det for digitalt indfødte og de helt unge meget mere et spørgsmål om, at de der ting er smeltet sammen. Så når man tænker sit faglige fællesskab, eller sit fællesskab i det hele taget, og man tænker på, hvordan kan jeg skabe værdi for de mennesker, der er i det her fællesskab, fordi det er jo det i sidste ende handler om, jamen så er man nødt til at tænke i den der fusion af arbejdsliv og fritidsliv. Og det er i virkeligheden en rigtig stor fordel, fordi det gør, at den spilleplade, man har som organisation, er langt, langt bredere. Når jeg taler med unge mennesker, så er det på ingen måde usædvanligt for dem at tænke, at en fagforening, for eksempel, som en type af fællesskab, kan komme i spil i forhold til nogle helt andre typer af ydelser, privatøkonomisk rådgivning for eksempel, for at komme med et eksempel på en værdiskabelse, som ligger i privatsfæren, men fordi de unge ikke skelner imellem, hvad der er arbejdsliv og hvad der er fritidsliv. Man har arbejdet med hjem, man er på, man vil gerne i princippet have fuld fleksibilitet i sin hverdag, sådan så at hvis man kan træne, mens man er på arbejde, så er det super fint. Hvis man kan få lov til at ringe til mormor klokken 10, fordi det er der, hun er mest frisk, så vil man også rigtig gerne have lov til det. Og så skal man nok lægge den arbejdsindsats, når man kommer hjem, eller i weekenden, eller på et andet tidspunkt. Så den der fleksibilitet er en tendens, som det er rigtig vigtigt for fællesskabet, og dem, som sætter rammerne for fællesskabet, at have for øje. Fordi det er en rigtig stærk dimension at skabe værdi på. Så helt konkret, hvis man gerne vil have folk til at møde op til et arrangement i sit fællesskab, så det er nogle andre dimensioner, der er centrale for yngre mennesker at få til at gå op. For eksempel helt konkret, lavpraktisk, sørg for, at de kan få børnene passet. Det er sådan nogle ting, som står i vejen for,
at yngre mennesker møder op til et arrangement i et fællesskab. Så det er sådan helt konkret. Så ser jeg klart en tendens, en udvikling fra tryghed, altså sikkerhedsnettet, og over i trivsel. Og det handler om det, jeg sagde i starten, at hvis vi tænker de niveauer, vi kan skabe værdi på i et fagligt fællesskab, som en pyramide, så har vi nogle grundlæggende ting i bunden, som handler om, at vi skal have alle vores 10 fingre, når vi kommer hjem fra arbejde. Ovenpå det har vi vores løn- og arbejdsvilkår, som jo rigtig meget er der, hvor fagbevægelsen har haft sin berettelse. Når vi taler af de unge, så det fokus, der ligger der, det ligger rigtig meget oppe i toppen, og det er derfor, at vi skal tale om det her med det meningsfulde arbejdsliv, at det skal give mening at gå på arbejde, at det skal være sjovt at gå på arbejde, fordi det er rigtig meget der, jeg oplever, at de unge har deres fokus, så det er også der, man med fordel kan gøre noget for at tappe ind og skabe en værdi i det fællesskab, man arrangerer. Godt. Specialisering til kontinuerlig personlig og faglig udvikling hænger sammen med den sidste tendenser, som handler om den her udvikling fra faglig til personligt fokus. En af de allerstørste forskelle, jeg ser, når jeg taler arbejdsliv med yngre mennesker i forhold til deres forældre og bedsteforældre, det er holdningen til, hvad det gode arbejdsliv er. Og en af de ting, som i hvert fald forandrer sig rigtig meget, og det går hurtigt nu, kan jeg mærke, det er den der opfattelse af, at i min generation, i Charlottes generation, der var vi opdraget til og dannet af et paradigme, som handlede om, at min faglighed har en kerne. Den starter typisk med en uddannelses- eller et interessefelt, og så lægger man sten på sten til det, og arbejder hen imod et langsigtet mål, som tit har et element af specialisering indenover. Så det er også det, vi hører fra politisk hold rigtig meget. Vi skal leve af at være specialister. Vi er et videnssamfund. Det er det, der ligger inde i vores hoveder, som er vores konkurrencemæssige fordel. Det er en kæmpe udfordring, når jeg så samtidig går rundt og taler med en hel generation af unge mennesker, som har en opfattelse af, at specialisering, det er den sikre vej til at overflødiggøre sig. Fordi det, de unge har forstået, som min generation og ældre generationer skal have lidt mere hjælp til at huske på hver evig eneste dag, det er, at tingene går utrolig hurtigt. Så forandring er den eneste konstant. Den indsigt har unge mennesker langt tættere inde på livet og langt længere inde i hjertet i den måde, de vælger at navigere på. Og det er rigtig vigtigt, og det er en helt central værdi, som gør, at unge mennesker på nogle områder har meget nemmere ved at navigere i fremtidens arbejdsmarked. Og det har vi brug for, fordi de er præcist så omstillingsparate og så agile, som vi har brug for i en verden, hvor den teknologiske udvikling buldrer derudad, hvor vi taler disruption og eksponentielle organisationer og kunstig intelligens og bots, og hvad har vi inde på vores arbejdsmarked om allerede i dag, men en udvikling, som kommer til at præge vores allesammens hverdag i fremtiden. Så hvis man har som kerneværdi i sit arbejdsliv, at forandring er den eneste konstant, så ved man også, og det er det, jeg hører, der bliver givet udtryk for, at hvis jeg specialiserer mig, så gør jeg mig smallere og smallere i mit kompetenceområde. Og hvad betyder det? Jamen det betyder jo potentielt, at hvis udviklingen går imod min karrierevej, så risikerer jeg, at der ikke er brug for mig allerede om 5 år. Så de unge er langt mere orienteret imod personlig udvikling. Og så er faglig udvikling et middel til at nå personlig udvikling, men det er ikke den faglige udvikling, som er målet i sig selv. Det er et middel til målet. Så for et fællesskab, der handler det meget mere om, hvis man skal være relevant, at man sætter rammerne for det hele menneske. At man ikke betragter dem, som er en del af fællesskabet, som nogen, der tilhører en faggruppe. Fordi det kan være præcist lige så meningsfuldt med den her tilgang til arbejdslivet, at tage et skridt til siden. Hvis det er det, der udvikler mig som menneske, så kan det godt være, at jeg er startet på en stol i forsikringsbranchen. Men hvis nu det giver mening for mig at være fotograf, fordi jeg føler, at det kan udvikle mig som menneske, så er det langt mindre risikobetonet for en person på 25 end for en på 45 at gøre det skifte. Og på grund af de værdimæssige forskelle, så er det også langt mindre risikobetonet, eller det føles langt mindre risikobetonet, end det gjorde, da den person
var 25 og i samme livsfase, fordi værdierne har ændret sig, verden har ændret sig. Så man er langt mere villig til at tage de der risikobetonede valg, fordi som sagt, det er ikke det der med at have den røde tråd i en CV, som er styrende for de valg, man træffer. Det er det med, at jeg udvikler mig som menneske. Så jeg sidder med mange unge mennesker, som allerede, selvom de måske kun er 30 år, har været på 3 forskellige karrierespor, fordi de har ikke navigeret efter en faglig kerne. De har navigeret efter, hvad der har udviklet dem som menneske, og det føles meningsfuldt for dem. Og det har i sagens natur et hav af implikationer for faglig organisering, og for hvordan vi kommer til at indrette vores arbejdsmarked fremadrettet. Yes. Så hvad betyder det for faglig organisering? Hvad betyder det for fremtidens fællesskab? Hvis man skal lave et fællesskab, som er relevant, og som er vedrørende, og som er engagerende, så er man nødt til at ud over den der overordnede, abstrakte værdiskabelse, fordi det er en hygiejnefaktor. Det er klart, at det vil altid være kernen i faglig organisering og i det at være i en fagforening. Men at man er nødt til at lægge noget udenpå, som gør det mere dynamisk. I den nye verden, fremadrettet, der er det ikke en pointe at være stor og tung og massiv og stærk, og det gælder uanset om man er fagforening eller man er corporate. Det er en pointe at være lille og agil og dynamisk, fordi det er der omstillingsparatheden og agiliteten ligger. Og det er der, man signalerer den dynamik, som er så attraktiv i på fremtidens arbejdsmarked. Og det er man også nødt til at afspejle som faglig organisation. Så det handler om at gøre det mærkbart. Det handler om at komme væk fra den der følelse af, at man er en stor mastodont, og komme ned i nogle små pop-up-fællesskaber, hvor man kan mærke, at man findes. Så en tanke, hvad kunne man, hvis nu man arbejdede med den tanke, hvordan kan vi som faglig organisation eller som fællesskab, det er uanset om det er en faglig organisation eller det er en NGO eller hvad er det, hvordan kan vi sørge for, at vores medlemmer, dem som vi gerne vil have bidrager til fællesskabet, involverer sig, at de kan mærke os, lad os sige 2 gange om året, bare for at starte et sted, hvor de helt konkret kan mærke, Gud, jeg er faktisk medlem af noget her. Jeg er faktisk en del af et fællesskab, som ikke kun er på de overordnede dimensioner, eller hvis jeg kommer i en kritisk situation i mit arbejdsliv, eller en forsikring. Fordi der er meget, meget stor forskel på at være en forsikring og at være et fællesskab. Tak, Camilla, for et engageret og spændende oplæg, og en fantastisk god indflyvning til det første tema, som panelet skal debattere, nemlig hvad tænker de unge, når de hører ordet fagforening, og det vil sige fagforening og fællesskaber. Og lad os lige høre, hvad de unge selv siger. Et forbund, der prøver at skabe gode forhold og arbejdsvilkår for medarbejdere, ligegyldigt hvilken stilling det er selvfølgelig, og gøre en kæmpe indsats for, at alle har det så godt, som de kan have, tror jeg. Vi er der for at kan hjælpe en på arbejdspladsen, hvis det er, at der er et eller andet galt med ens arbejdsgiver. Ellers ved jeg ikke rigtigt. Arbejdsgiver, ansat, overenskomst, fairness. Så tænker jeg, at sikkerhedsnet i forhold til arbejde. Charlotte, hvad tænker du, når du tænker om det, du har hørt med de unge og fagforeninger og fællesskabet? Ja. Jamen allerførst så vil jeg sige, at det er dejligt, at der er kommet så mange unge, og du har jo snakket meget om det med det digitale. Og det vil sige, det er vi jo. Vi er super digitale, det er vi også i dag. Vi livestreamer herfra, så jeg vil lige sige hej til dem, der sidder derude og kigger med hjemme i sekretariatet. Og jeg hørte i går, at hvis ikke det findes på Twitter eller Facebook, så findes det overhovedet ikke. Så vi må sige, at vi er her rigtig, rigtig meget. Og så tænker jeg også, at bare i dag er udtryk for, at vi vil fællesskabet. Alle I skønne unge mennesker er mødt op, er udtryk for, at der er brug for fællesskaber. Og det er jo egentlig også lidt det, du siger, Camilla, så det er jo ikke det, jeg udfordrer. Jeg tænker, at vi kunne være et modstykke. Fagforeningerne kan blive et modstykke til den digitale verden, vi lever i. Og jeg tror faktisk, der kommer et modspil til det. Vi har brug for at være sammen fysisk, og det er I jo også udtryk for i dag. Og der tror jeg, at fagforeninger kan komme til at spille en kæmpe stor rolle. Jeg læste faktisk i går i en undersøgelse i ugebrevet
hvad hedder det? A4. A4, tak. At de unge bakker faktisk meget op omkring fagforeningerne, så det er jo dejligt. Spørgsmålet er bare, hvordan vi får favnet de unge, de ældre og dem midt imellem i en stor fælles klump, for det skal vi også tænke. Men jeg er fuldstændig overbevist om, at der er brug for fællesskaberne, og det er vi et godt eksempel på. Ja. Ja. Kim, er du enig i det? Er der brug for fællesskaberne, eller? Ja, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det fællesskab, eller jeg vil sige, at når unge tænker fagforening foruden, at de har sådan lidt oplagte videoer, hvor man ligesom har, hvor det er ret beset, er ret nemt for dem at sige, at det er fællesskab, og det er noget med en overenskomst måske og sådan noget. Så tænker jeg mere, at unge mere tænker, jamen, hvad kan jeg få ud af det? Den her populære floskel med what's in it for me. Vi kender det fra Facebook, men man liker det, man har lyst til. Du er jo ikke på Facebook, så du findes jo knap nok i virkeligheden. Det gør jeg jo ikke. Vi kender det fra Netflix. Altså alt bliver bare mere og mere on demand. Så hvis fagforeningen gerne vil være relevant, så synes jeg, de skal tilbyde noget, som Camilla også var lidt inde på, om det er økonomisk rådgivning, eller hvad det nu kan være. Hvis de unge gerne vil have noget fra fagforeningen, så synes jeg også bare, at vi skal tage os sammen, og så skal vi give dem det. Og jeg synes ikke altid, at man skal prøve at lægge noget fagligt i det. Det synes jeg nogle gange bliver sådan lidt, fagforeningen prøver at tvinge det her faglighed ned over deres medlemmer, og der er nogen, der synes, det er pissefedt, og dem skal man bare give det til, og så er der nogen, der bare hellere vil have noget andet, og så synes jeg, at man som fagforening skal være omstillingsparat og udvikle sig i den retning, sådan så man ligesom omfavner alle sine medlemmer, og måske få nogle nye ind i butikken, og det er jo ret beset det, som er en af fagforeningens rigtig store udfordringer. Hvad siger du, Charlotte? Jamen, jeg er sådan set meget enig i. Spørgsmålet er bare, hvad det er, I har brug for, og som du jo også siger, hvad er det, vi skal tilbyde, og det er jo derfor, vi er her blandt andet i dag også. Altså, fordi jeg er jo ikke uenig med dig i, at det er jo det, vi skal. Vi skal jo finde ud af at tilbyde de rigtige ting til jer, til alle jer unge mennesker, som træder ind på arbejdsmarkedet. Hvad er det så, der er brug for i den her omstillelige verden? Så jeg kan ikke være uenig med dig, Kim. Det var glad for. Det var dejligt. Ja. Med lidt enighed. Camilla, hvad tænker du? Altså, hvad er det, de unge har brug for? Du har aldrig været inde på det nu her. Jamen, som jeg siger, der, hvor jeg tror, at den største... Der er flere udfordringer i det, men en af de steder, hvor man virkelig er nødt til at arbejde med med fællesskabet og hvordan det fremstår, det er på dynamikken, det er på det mærkbare. Fordi fagforeningerne i dag har lidt en tendens til at få en aura af pligtfællesskabet. Altså det normative, man bør være medlem, og det er den vej, at mange argumenterne glider. Og det er i princippet også rigtigt. Men hvis man taler med en generation af unge mennesker, som synes, at det er relativt kedeligt for noget, eller det kører jo fint, så er det svært at gå den vej rundt. Og jeg vil også samtidig sige, at med de ressourcer, det kræver for den enkelte at være medlem af en fagforening i dag, der ligger der altså en forpligtelse i, at man kommer derhen, hvor man rent faktisk kan mærke konkret, at det her, det er noget, jeg er en aktiv del af. Der er nogen derinde bagved, ikke? Som også er noget af det, som vi nogle gange bliver mødt med. Er der nogen derinde bagved? For mange unge eksperter i gratis ydelser. Fordi hvis man vokser op med internet, så ved man, at der er en hav af muligheder derude, ikke? Som ingen penge koster. Så derfor alene det, at det her koster noget, er en helt anden type af problemstilling, end det var for forældre og bedsteforældre. Så den der følelse af, okay, der er nogle mennesker omkring mig, som siger, jeg skal melde mig ind her, fordi det er godt for dig, at de og de årsager. Okay, fair nok, jeg prøver det. Det er godt nok mange penge, men nu prøver jeg at se, hvad der går ud på. Sidder med unge mennesker, som siger, nu træffer jeg den her beslutning. Det var det, der skete. Så siger jeg, okay, nu gør jeg det sgu, ikke? Stor beslutning, det er mange penge for mig. Jeg kunne godt nok have gjort mange andre sjove ting med de der penge, ikke? Nu gør jeg det. Fedt. Okay, jeg går ind og melder mig ind. Det er så lidt afhængig af, hvem man er. Går det relativt smooth andre steder, er det i sig selv også en vanskelig oplevelse. Kommer ind. Nu er jeg medlem. Fedt. Nå, hvad så? Hvad så nu? Jeg lægger alle de her penge. Hvad sker der så? Nu skal der ske noget. Sker der nogle steder ingenting. Andre steder sker der en hel del. Men hvis man kan gå ind og gøre det mærkbart fra starten der, du er en del af noget her, så er det virkelig der, hvor man kan gøre en forskel i forhold til at få folk til at blive hængende. Ja. Så
jeg kommer tilbage til det der med det mærkbare, at vi skal ud over at være et pligtfællesskab, vi skal derhen, hvor det er et lystfællesskab. Og det kræver altså en kontinuerlig, dynamisk værdiskabelse, hvor du kan mærke, som Kim siger, what's in it for me, ikke? At du får en puls ind. Og det kan enten være ved, at du laver nogle ting, hvor du popper op og gør dig synlig, og så trækker dig ud igen. Popper op og gør dig synlig og trækker dig ud igen. Så tænk på, at vi har at gøre med mennesker, som har været vant til, at hele deres netværk, sociale liv, det sker via Facebook, ikke? Og hvad gør man på Facebook? Man melder sig ind i en gruppe, fordi man er passioneret omkring et eller andet i en periode. Og så melder man sig ud igen, fordi nu har jeg løbet det der halvmarathon. Så kan det være, at jeg melder mig ind i en ny gruppe, fordi nu vil jeg løbe maraton, så melder jeg mig ud igen. Men det er en dynamisk fællesskabsdefinition, som i virkeligheden er mere et netværkssocialisering, en fællesskabssocialisering. Så hvis man vil have folk til at melde sig ind i noget så stort og forkromet, som et fællesskab er, og relativt eksotisk, fordi det de unge i virkeligheden langt mere dyrker, det er netværk. Det er ikke fællesskabet i den definition, at det er en afgrænset enhed, som er i opposition til nogle andre ting, som jo er det, et fællesskab er. Så man er nødt til at have den der dynamik ind. Ja, super. Jeg stopper dig lige her, Camilla, for vi skal lige nå et hurtigt spørgsmål fra salen. Okay. Jeg kommer fra Danske Fysioterapeuter, og er også en af de lidt unge hoveder. Vi er i vores faggruppe begyndt at blive presset på løn- og arbejdsvilkår, fordi vi er mange, og vi bliver mange, og vi skal i virkeligheden ud og lave 600 nye stillinger om året for at opsuge de dimittenter, vi har. Så vi begynder at opleve det her pres, og især de unge gør. Og det, jeg hører dem efterspørge, og det, de er vokset op med, og det, jeg selv er vokset op med, jeg er under 30, lidt endnu, det er vores forældres generation, som har fortalt om de her store faglige kampe. De har fortalt om de stærke fagforeninger, som gik på barrikaderne og sagde nej. Og det, de oplever nu, det er, at vi prøver at sælge fag til dem. Komme til et fagligt arrangement. Der skal altid være et fagligt indhold, ellers tror vi ikke, de kommer. Det tror jeg simpelthen ikke passer længere på den her gruppe. Og samtidig så har de svært ved at forstå, at vi vil kalde os store, stærke fagforeninger, når vi æder et privatlønsværn. Altså, de efterspørger simpelthen kamporganisationer især. Altså, jeg har primært talt med dem, der er i FDF-regi, og som har offentlige arbejdspladser. Vi har også et stort privat arbejdsmarked, hvor de simpelthen efterspørger det her. Siger, vi vil have kamporganisationer, I skal vise tænder. Og hvis ikke I gør det, så er I ligegyldige. Charlotte, vil du ikke... Ja, det er jo lidt sjovt, fordi det er jo lidt det, vi ellers har hørt, at kampretorikken er lige præcis det, der kan skræmme de unge væk. Og jeg tænker, du har fuldstændig ret. Vi skal ud og forklare, hvad er det egentlig også for en historik, der ligger i det her. Det er jo ikke kommet af sig selv, og det tager de unge for givet, så jeg tænker, vi har en kæmpe stor opgave i at fortælle om det her. Og så tænker jeg også lidt, jeg kan blive en lille smule provokeret, fordi det er jo meget godt, at man skal swappe ind og ud af tingene. Men sådan er livet jo ikke. Der er jo også nogle ting, hvor man bliver nødt til at sige, jamen nu er jeg her, og nu støtter jeg op om det. Det er jo ikke bare sådan et tag-selv-bord, hvor man bare kan tage, det vil I gerne have. Men det skaber jo sådan et gyngende fundament, hvis bare folk de swapper ind og ud hele tiden, så er der jo ikke noget. Det bliver jo utrygt og et fællesskab, der smuldrer. Nu er jeg 2, nu er vi mange, nu er vi ikke nogen. Der tænker jeg også, at de unge har et problem i at prøve at slå rødder et eller andet sted og sige, det her vi er, og det her fællesskab bakker vi op om igennem længere tid. Vi kan ikke bare swappe ind og ud, som det passer, og sådan er livet ikke. Det kan godt være, at man har et behov for det, men så behovsstyret behøver man jo heller ikke at være. Det tænker jeg også er en udfordring, hvor vi skal gå ud som fagforening og sige, jamen sådan er det altså. Der er nogle ting, hvor vi er nødt til at være der, for at det hænger sammen tingene, ikke? Og Kim, du markerede også lige. Ja, altså, jeg er også rigtig ked af de her, at faglighed skal proppes ned over alt. Og jeg synes det her med, at man zapper ind og ud af ting, det synes jeg er meget naturligt. Inden debatten, hvor vi lige mødtes, så spurgte jeg dig, hvor spiste du i aftes? Og så sagde du, jeg spiste ikke noget sted, fordi at, der var gratis mad over det hele. Og det var sådan set det samme for mig, det er sikkert det samme for mange af jer. Og restauranter og sådan noget, de går sikkert rigtig godt, fordi der er masser af folk, men der er med garanti også 80%, som har fået mad i et eller andet telt, og så er de gået videre, og så fik de også en pølse, og så var der, så det er bare et rigtig godt eksempel på, at måske ikke kun er unge, der har betalt det jo. Der er jo nogen, der har betalt det, der er nogle telte, der har betalt det. Ja. Fordi der har været nogle faste støtter, og det er det, jeg mener. Jeg synes bare, det som fagforening sådan rigtig ofte gør, det er, at man prøver at blive relevante, ved at få folk til at melde sig ind, og man fokuserer hele tiden på medlemsvævning, vævning, og det er rigtig vigtigt, synes jeg også. Men det man så gør, når man har været folk, det er, at så går man herhen,
Og så håber man på, i stedet for at folk melder sig ud, så håber man på, at bare de, sådan, hvis vi bliver i Facebook-terminologien, at de så går op, og så siger de bare, at jeg vil ikke have notifikationer for det her mere. Og så har vi bare deres kontingenter måned efter måned, og så er vi sådan lidt, okay, så koncentrerer vi os om alle dem, der ikke er medlemmer. Og så går vi bare, og så tager vi værvningshatten på igen, og så løber vi derover og fortæller dem, overenskomst og alt muligt, og så melder de sig ind, og så løber vi over til nogle andre. I stedet for at gøre, som Camilla siger, at sige, okay, nu har vi dem herinde, vi giver dem ikke et opkald og siger, det er skide fedt, du har meldt dig ind og sådan noget, og i øvrigt så er det røvbesværligt at melde sig ind, fordi man skal udfylde 100 ting på nettet og sådan noget. Vi mangler bare noget, vi skal op i gear, synes jeg. Ja, enig. Jeg er ikke uenig. Jeg venter lige med spørgsmålet her, så lad os lige hoppe videre til det næste emne, som er godt, så kan I få lov til at spørge en der. For det handler nemlig om det der med, hvad skal et godt arbejdsliv indeholde? Og der får vi også lige et par kommentarer fra de unge. Et godt arbejdsliv for mig er en chef, der lytter. En chef, der kan noget fagligt, som man rent faktisk kan bruge til noget. Et team, man har det godt med. Og en arbejdsplads, der stoler på, at du gør dit arbejde godt nok. Gode kolleger. Godt arbejdsmiljø. Du skal tjene nogle penge. Ja, penge, tror jeg. Så et godt sådan, socialt sammenhold og en god arbejdsplads. Skal man sådan, vil stimulere sådan rent sådan menneskeligt også med en sådan niveau og sådan udfordre. Ja. Vi sidder tit og joker med hinanden og hører musik og griner hen over computerne og har det sjovt. Når vi kan gøre det, og så samtidig om fredagen gå over i kantinen og få os en hyggelig øl, så det er mere fællesskab, venskab ligefrem. Ja, fællesskab var der nogen, der nævnte der til sidst. Ja. Men noget med, at det skulle give mening. Hvad siger du til det? Ja, jamen, altså, jeg synes, det som jeg hører meget her, det er jo i virkeligheden, at de unge fokuserer meget på trivsel, og i virkeligheden, hvis de har det godt på en arbejdsplads, de har nogle gode kollegaer, så er det sådan set meget fint. Der er også lige nogen, der nævner løn, og det skal man jo have. Men det betragter jeg mere som sådan en hygiejnefaktor, der ligesom der bare i virkeligheden er der, fordi vores løn i Danmark er generelt så høj, at vi har det sgu okay. Jeg synes jo, man kan allerede se det her med folk sapper ind og ud af fagforeningen, ikke? Det er rigtigt. Men jeg synes noget af det, som vi som fagforening, der bliver nævnt de her fællesskaber flere gange, og i virkeligheden så tror jeg, at vores arbejdsgiver er blevet helt vildt gode til at tage patent på det her fællesskab og lave det, netop fordi arbejdsgiverne laver fredagsbarer, de laver det kan være massageordning, det kan være alt muligt, hvor at man på arbejdet får nogle fælles ting, og det synes jeg er helt vildt fedt, og det tror jeg også alle de unge og gamle for den sags skyld, og dem lige midt imellem synes er fedt, og der tror jeg, at vi som fagforening skal være bedre til også at komme ind på banen der. Altså, jeg oplever, at arbejdsgiverne de har taget nogle af de her ting, som fagforeningen har bygget på, og så gjort den sagt, vi skal da også arrangere nogle ting, hvor folk har det hyggeligt, og arbejdsgiverne kan bare tage det her faglige ud af det, sådan, så bliver det bare fedt at gå til en fredagsbar, når man ikke er tvangsanlagt til et foredrag om overenskomsten eller sådan noget. Altså, og det synes jeg bare, det er rigtig vigtigt. Charlotte, hvad skal fagforeningerne gøre for at sætte rammen om det gode arbejdsliv? Der var også nogle af de unge, der nævnte det med trygheden og sikkerheden og trivselen, det gode arbejdsmiljø, det var sådan grundlæggende. Og det tænker jeg også, at vi skal gøre gennem kompetenceudviklingen og give dem udviklingsmuligheder. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Der har vi en rolle som fagforening og sikre dem, at de kan swappe, som I gerne vil. Så skal vi jo også gøre jer klar til det næste job. Måske ikke inden for faget, men så er det et andet job, og du snakker om at hoppe til siden. Ja. Og der tænker jeg, at vi har en stor rolle at spille, at vi skal sikre dem nogle gode kompetencemuligheder og nogle gode tilbud i fagforeningerne også. Så de bliver gjort klar til det her swappe og hoppe ind og ud i liv, som I gerne vil have. Så der skal vi være med til at hjælpe jer. Vi skal bare sørge for, at det ikke bare kun bliver fagligt på forsikring eller nej, hvad nu er. Det kan være også menneskelige kompetencer, som jeg i øvrigt tror, det er sådan en anden diskussion, bliver rigtig, rigtig vigtige i fremtidens arbejdsmarked. Det bliver de faglige eller de personlige kompetencer, og ikke de faglige kompetencer. Ja. Var der et spørgsmål udefra? Ja, det var der herovre. Ja. Iler vi hen? Ja. Jeg hedder Flemming Petersen, jeg kommer fra JA og DDD og Skov- og Landskabsingeniører, så det er sådan en bred flok, men vi har kæmpe store problemer med at holde fast på de unge og gøre os attraktive, og jeg synes, det er meget påfaldende, at de knapper, vi
drejer på, er de faglige. Det er mere faglighed, det er faglige arrangementer, og det virker ikke, og det får vi så at vide nu. Og så fagligheden er egentlig død, kan jeg så høre på det hele. Men noget af det, som jeg også oplever, det er, at de unge har ikke nogen fornemmelse af, at der er forskel på fagforeninger. De har ikke en fornemmelse af, at der er nogle fagforeninger, der har forhandlingsret for dig. Der er nogle fagforeninger, der er med i overenskomster. Der er andre fagforeninger, der bare er... så kan vi kalde dem gule, men det er nogen, der bare er en forretning, hvor der er nogen, der tjener penge på, at du gerne vil have et sikkerhedsnet. Og de tror, det er det samme, fordi det står der i alle de der forskellige reklamer, der er. De tror, de får det samme produkt, og de ved det først, når de står med håret i postkassen, at de har købt en vare, der ikke levede op til de forventninger, de havde. Og det er rigtig, rigtig svært at komme på banen med at forstå det her fællesskab. Og når du siger, at det skal kunne mærkes et par gange om året, jamen rigtig mange af vores medlemmer, de synes egentlig, det skal ikke mærkes. Det er noget, der er der. Det er noget, der er der, når man har brug for det, men der ikke trænger sig på. Og der synes jeg, det kunne være lidt spændende at høre lidt om det der med, at det kan mærkes, uden at det bliver påtrængende. Det synes jeg er en meget, meget svær balance. Og det kunne jeg godt tænke mig at høre nogle flere eksempler på, end bare det der. Jeg giver lige ordet til Kim først. Ja, det er jo sjovt at høre nu, at I har gjort en masse ting, som så ikke virker. Eller det er ikke sjovt, men det er lidt ærgerligt, ikke? Men men nu har I så mulighed for at dreje det i en anden retning. Jeg synes det her med de gule fagforeninger, det synes jeg er rigtig spændende, fordi at altså ret beset, så tilbyder de bare nogle ting, som folk gerne vil have. De er skide gode til at markedsføre sig. De er skide gode til at fortælle, at vi kan sagtens forhandle for dig, selvom vi ikke har overenskomst på den arbejdsplads, fordi at vi har nogle juridiske konsulenter og sådan noget, og det er sådan set det samme, som de fleste fagforeninger selv tilbyder, udover at de normale fagforeninger så har noget ekspertise inden og noget forhandlingsret og sådan nogle ting, ikke? Men det kan man, altså, det synes jeg bare ikke, at det der med, at de gamle fagforeninger, de går rundt og siger, man vil jo næsten ikke tale om de der gule fagforeninger, fordi at de jo ikke fagforeninger, så kalder vi dem forretninger og sådan noget, ikke? Altså, vi skal også give overskud. Altså, alle fagforeninger er jo nødt til at få hjulene til at køre rundt. Altså, så vi tjener måske ikke penge på samme måde som de gule, men altså, vi skal ikke, altså, vi tjener alle sammen penge, eller altså, det er jo ligesom meningen, ikke at tjene penge, men tingene skal kunne køre rundt. Så det der med, at de bare sætter i verden for at tjene penge, jeg tror oprigtigt godt, de vil hjælpe de medlemmer, de har, og de er bare vokset frem, altså uden at have alle de her lag på lag, som er blevet lagt ind over de gamle fagforeninger, og filtre, der muliggør en hel masse ting, og umuliggør en hel masse ting, fordi der sidder nogle folk og siger ja og nej. Og der tror jeg bare, at de er, ligesom man gerne vil have, de unge skal være, de er agile, og de bevæger sig rundt i arbejdsmarkedet, og de gør det, som folk gerne vil have, fordi ellers så har det meget større konsekvenser for dem, hvor at de gamle fagforeninger, der siver medlemmerne med, man har stadig sådan en stor base, at altså, ikke, det tager lang tid at vende en supertank og alle de her ting, man bruger, men det er bare ikke nok, så må man installere nogle flere motorer, så det går hurtigere eller et eller andet, ikke? Jeg tror lige, at vi hopper videre til det sidste emne. Ja. Og så tager vi kan nå et spørgsmål. Man skal vælge noget, man skal lave, og man skal gøre det, man interesserer en, fordi ellers bliver arbejdslivet også surt, fordi man skal jo lave det resten af sit liv. Det handler om at komme videre frem i de ting, man gerne selv synes, man brænder for at arbejde med, mere end det handler om, hvad man kan få ud af det her materielle goder. Det er følelsen af, at jeg kan noget. Succes, udvikling, personligt og socialt og fagligt selvfølgelig. At man arbejder med noget, man synes er interessant. Ja. Og noget, man sådan brænder for. Ja. Og selvfølgelig at der er et godt arbejdsmiljø og folk omkring egentlig sådan. Ja, man føler gode ambitioner. Ja, man føler, at man udretter noget, og det man laver, det bliver værdsat af både ens kollegaer og ens overordnede. Det er det, de unge taler om her, det er, at det skal give mening at arbejde. Jeg tænker, at vi tager godt nå et par afsluttende bemærkninger her, for jeg er den ikke nede fra salen, ja.
Kim, vil du sige noget om det? Ja, fordi det er jo også noget, jeg har skrevet, også før vi gik i gang, at det her med, at hvis ens arbejde er meningsfyldt, og det betyder ikke, at man nødvendigvis skal hjælpe andre til at få et bedre liv. Det betyder bare, at man har en følelse af, at man har gjort noget for nogle andre, og hvis det er, at man føler, at man har solgt den rigtige forsikring til en kunde, eller rådgivet korrekt, eller et eller andet, så tror jeg bare, at man synes, det er helt vildt fedt. Og jeg synes, det hænger lidt sammen med sådan det emne, vi havde før, hvor der var mange, der sagde, jamen det her med anerkendelse fra min leder og sådan noget. Altså hvis man får de her klap på skulderen, så er det bare rigtig fedt. Jeg har fornøjelsen af i øjeblikket at være på en uddannelse sammen med en masse sygeplejersker. Og vil sige, er der nogen, der finder mening i deres arbejde, så er det virkelig bare sygeplejerskerne, og de har fået italesat det rigtig godt med de her de varme hænder og sådan noget. Og de er der bare, de vil bare rigtig gerne være der for deres patienter og sådan noget. Og når jeg går rundt herude, så kan jeg høre, når jeg går sammen med nogle af dem, når de siger, når jeg er sygeplejersk, så bliver folk bare, de synes bare, det er pisse fedt, at de er sygeplejersker. Og når jeg siger, at jeg er pensionsrådgiver, så får jeg bare ikke samme reaktion. Altså, og hvis vi kunne gøre det, så ville det være mega fedt, hvis folk bare siger, det er så fedt, mand. Min pension er rigtig fed, altså det kører. Men altså, der skal bare noget arbejde i, men det kunne være helt vildt, hvis vi kunne gøre det. Ja. Altså man taler meget om det der med, de unge vil have det meningsfulde arbejde. Ja. Altså det kan du vel heller ikke være uenig i? Altså det ville man også, da jeg var ung, og jeg var meget... tak fordi du satte også i samme generation, Camilla, det var jeg glad for. Det tror jeg måske ikke helt holder. Men det vil man jo også, da jeg var ung. Altså, arbejdslivet skal da give mening. Det er jo sådan en grundforudsætning, vi har i vores arbejdsliv. Og det er lidt sjovt, Kim, at du nu nævner sygeplejerskerne, som jo er i den grad en faggruppe, hvor du ellers tidligere har sagt, jamen vi skal ikke have de faggrupper. Altså, eller ikke dig måske, men Camilla sagde, jamen de unge skal ikke, de der faggrupper, det er ikke længere inde. Men det er det jo. Vi behøver sikkert tvinge fagligheden ned over vores medlemmer. Nej. Nogle synes det er fedt, og andre synes det ikke. Det er jo... Ja, og jeg tænker, at meningen med arbejdslivet, det er så vigtigt, og jeg er meget enig med dig. Jamen, de unge bliver nødt til at forstå, når dagen er omme, så er der altså en regning, der skal betales. Vi skal have nogle gode løn- og ansættelsesvilkår. Og det kan godt være, at vi kan ud af at have det sjovt, men der er nogle sure nogen som mig, der er nødt til at sige til dem, jamen der skal tjenes nogle penge, og fagforeningerne er altså dem, der skal være med til at skabe det her grundlag for, at vi får nogle rimelige vilkår på arbejdsmarkedet. Så hvis man bare swapper ind og ud, og ikke bakker op om det her fællesskab, så mister vi jo hele det der grundlag, der er for det. Nu kigger jeg ud over nu, der er lige nogle enkelte unge tilbage, men de helt unge, nu er det jo også erfaringsramt, at der er tilbage her i teltet, og det er jo typisk, hvordan kommer vi i dialog med de unge mennesker og får de gode input tilbage. Vi vil rigtig gerne udvikle fagforeningen til at kunne favne alle de unge også, og der er nogle unge derude, ikke? Men det er måske meget godt udtryk for det, I starter med at sige, at de swapper ind og ud, og nu er det ikke interessant mere, så går man. Så skal vi noget andet. Ja. Men jeg tænker, selvfølgelig skal arbejdslivet give mening, og det skal være trygt og godt at være på arbejde, og det er der fagforeningen har en rolle. Og jeg tænker, at vi i den grad har en fremtid. Jeg er faktisk ikke så bekymret. Der kommer også en dag, hvor de unge skal etablere sig med børn og familie, og har brug for nogle ting, der er trygt i deres arbejdsliv. Så er det slut med at swappe ind og ud. Det blev de sidste ord. Vi er desværre nødt til at runde af. Vi kunne have fortsat, og jeg er sikker på, at debatten kommer til at fortsætte uden for teltet lige om lidt. Tak for nu. Tak fordi I kom, og fortsat rigtig godt folkemøde. Ja, tak.